Christian. Men de andre, de er blevet taget hjem. Vi skal have inviteret på en måde at invitere de fire på. Vi skal være den vildeste kop på nogensinde, når det bliver for nice med dammskålspiger. Men man inviterer dem. Jeg tænker, at vi bliver nødt til at vise nogle af vores gode sider. Helt sikkert. Vi kan blive startet med at vise, hvor sjove vi er. At vi bare har mega god humor. Det er fucking sjove. Fucking sjove. Stand up. Okay, det var en god idé. Men hvad tænker du? Jeg har det. Det er genialt, det der. Det gør vi. Det gør vi sgu. Helt sikkert. Okay. Jeg kan noget sjovt. Okay. Der kommer. Okay. Hvad er det sværeste? Nej, vi tager den. Den er så grov. Vi tager den. Hvorfor henter man en baby med hovedet først? Nej, det ved jeg ikke. Det er så man kan knippe den i røv imellem. Vi tager en om døren. Hvorfor planter man et baby med fødderne først? Det så man kan få et blowjob imellem. Nej, det går ikke. Det er jo udmærket. Det er jo ikke sjovt. Det spiller slet overhovedet ikke sjovt. Det er meget sjovt. Ikke er guld. Det spiller slet ikke. Vi bliver nødt til at vise med en helt anden side, så. Hvad med noget med dyr? Ja, det kan jeg godt se noget godt i. Jeg har en fucking god idé nu. Noget med en bjørn. Fuck, det er godt. Wow! Det kører det der. Det gør vi. Helt sikkert. Det stikker helt ens. Jeg begynder at lidt tør for idéer efterhånden. Kan vi gøre det? Jeg har det. Du har en ny idé. Det her, det kan ikke gå galt. Mener du det? Jeg bliver så glad at høre det. Altså, hvad er det bedste, du ved? Strip. Hvis det er sådan også, det, du tænker? så må vi også have det. Helt sikkert. Alle elsker strip. Ja, det er ikke noget bedre jo. Den tager vi. Ja, det gør vi. I'm too sexy. Love's gone to leave.